Goddag og velkommen til dagens afsnit. I dag der skal vi lave sliders med Chameleon og Afande. Ja tak. Vi står her mandag formiddag. Ja tak. Vi er lige blevet enige om, at det er vores lørdag. Ja, det er det lidt, ikke? Den er fem et eller andet sted. Ja, ja, det kan være næsten, du skal introducere. Fordi at ja. det er dig, der tager initiativ her. Jamen nu skal jeg høre. Jeg er jo en stor mand med kæmpe ego, som en dag sagde til Jimmy til en Vild Med Dans efterfest, at hvis han nåede længere end mig, så ville jeg lave mad til ham. Så vandt han. så nu står vi her i H.V. Jacobs Feed Bistro YouTube-køkken. Og jamen altså, jeg kan jo ikke løbe udenom, at jeg skal lave mad til dig. Men nu er du sådan en god sport, så du laver også lidt mad til mig, har jeg hørt. Det gør jeg i hvert fald, ikke med hjælp fra Jacob. Ja. Jamen altså, og vi havde bare, der er blevet købt lidt ind, sådan lidt sidste øjeblik her, om vi skulle gå den ene eller den anden vej. Så der er egentlig købt ind til, at det både kunne være pizzabrød eller en slider. Ja. Og du vælger slideren. Ja. Så I laver en slider hver. Ja. Og så let the best man win. Ja. Og så tænker jeg også lige at tage en af vores slider fra menukortet. Så de smager med alle sammen. Så ved du, hvem der vinder. den er ikke med så. Den er ikke med i konkurrencen. Ja. Chameleon, ligesom ja. I Masterchef, så kan du lige tage os igennem din ret. Hvad har du tanker i dag? Det er oksemørbrad med hjemmelavet bearnaisesauce. Ja. Og så skal det på en slider. Ja, og det er det. Det er det. Også fordi, hvis du nailer begge ting, en god bearnaise og et godt stykke kød. Skærer vi den der op og lægger det der, så bliver det godt. Og hvad siger du? Jeg har jo givet Jimmy et lille forspring, fordi han har fået Wagyu-kød. Ja. Nej, det passer ikke. Jeg havde bare lyst, sidst jeg var hos dig, der lavede vi sådan en vodka batter. Ja. Nu har du noget helleflønner. Ja. Så tænker jeg, det kan være, man kunne lave den batter på, lave sådan et lille stykke frityrsægt fisk. Ja. Jeg freestyle-køkner den. Du freestyle-køkner den. Gæt du gå med. Ja. Ja. Helt sikkert. Det er jo lige før, vi skal... skal jeg lige finde nogle ting til din vodka batter og til din bearnaisesauce? Så er vi i gang. Ej, jeg går op og finder lidt længere, så. Ej, det er godt, det der. Ja, ikke også? Jeg har aldrig været så mange i det lille køkken her. Du skal starte med at klare noget smør. Ja. Til en bearnaisesauce. Yes. Bearnaisesauce, det er bare æggeblommer, bearnaisesens og så en masse smør, der skal piskes i. Perfekt. Så vi skal have klaret det her. Det er bare sådan smeltet det stille og roligt. Okay, stille og roligt. Ja, så der kommer sådan noget valle nede i bunden, som vi ikke skal have. Ja. Men den klare smør skal vi have. Ja, okay. Jeg kan mærke, du er helt med. Ja, det er jeg i hvert fald. Så skal det bare være sådan nogenlunde lav varme. Hvad laver du derovre? Jeg laver en vinaigrette med estragon og forsløg, som jeg tænker... Det lyder dejligt frisk, faktisk. Ja, med fisken. Ja. Så kører det ligesom. Jeg tænker! Hold da op. Det er jo sådan noget, man godt kan få lidt ballade for. Der er med at putte kød på sådan en grøntsagsskærmer. Nu er jeg skadet. Jeg var bare glad for, at der ikke var kylling på først. Ja, så er den helt galt. Nej. Hold da op. Jamen, der er jo ikke nogen, der har brugt den her side. Nej, det er præcis. Ja. Skal vi ikke være så snobbet. Der ryger lidt olivenolie. Altid citronen først med senapen. Ja. Og så lidt olivenolie til sidst. Og så honning. Kan du smage den? Nej. Jeg venter lidt. Kom nu, det er romantisk. Skal du ikke bede om? Det er romantisk. Aha. Er lidt tydeligt. Er det godt, det der? Hold kæft, jeg er god. Må jeg smage det? Ja, det må du gerne. Det kan jeg altså. Ja, det kan du se, det kan. Det skal du da bare på flasker nede på tykkerne. Bare for Jimmys banæs og vinaigrette. Ja. Okay, så vil du gerne alligevel. Det er godt, ikke? Sindssygt. Okay. Respekt. Ja. Oha. Jeg får sommervibes. Det er totalt sommervibes. Jamen, så skal vi lave batter. Du skal bare lave en batter. Ja. Så hvis vi lige catcher op med din burger der, ja. Så er det en vodka batterfisk. Ja. Med en estragons forårsløjs vinaigrette. Vinaigrette, ja. Det er det. Ja, så skal den smørstejes. Man kan godt lide, at vi holder det så simpelt i dag. Smørstejes slideren, ikke? Ja. Altså. Ej, jeg tror, det bliver godt. Ja, det tror jeg også. Hvad hedder din ret? Jeg vil gerne vide det. Den hedder Wapsfisk. Nice. Meget simpelt. Så den gavede tv-kok, der rører man jo sådan der. Undskyld. Så man ikke kan med. Den gavede tv-kok rører sådan her faktisk. Så har man på sit ansigt med os, når man gør det. Hva? Buha, Timmy. Vi skal bruge det her om lidt, ikke? Jo, det skal vi. Ja, det er jo lige så godt, at snitte lidt af. Ja, Jimmy, til dem, der ikke har mødt dig før.
ja, på kanalen. Nu har folk jo mødt Waffe før. Waffe før, ja. Hvad kan du? Hvem er du? Jeg hedder Jimedian, og jeg elsker at lave musik. Nå, du putter det på panden. Nå, vent lige. Ej, jeg kan bare ikke multitask. Den er ikke varm. Den er ikke varm. Jeg bruger det bare til lige at have det der, og så bagefter et andet sted. Det er bare til tv-kontekst. Ja, jeg hedder Jimedian, og jeg er lort i et køkken. Og et eller andet, lige så den der præsentation igen. Jimedian, det er mig, og jeg elsker at lave musik. Jeg var med faktisk i MGP. Var du det? Ja, i år 2006. Det var der, det startede for mig, og så har jeg bare arbejdet og knoklet siden dengang, og haft det mega sjovt med at lave musik. Og jeg har gjort det sammen med min storebror, som sidder derovre, ja. Bessie. Er du i gang i derovre? Jeg fik bare lyst til at putte æble i vinaigretten også. Ja. Altså, det kan man godt. God idé, ja. Altså, jeg bare tænkte, det er sådan lidt frisk. Nu kommer der sådan et æblekompot i. Altså, prøv lige at smage med æble her nu. Hvad gør du? Smager sindssygt. Er det ikke meget godt? Jeg kan godt lide, at du har reddet æblen helt fint. Ja, jamen, ja, det er det. Så forsvinder den lidt i. Ja, ja. Og gør det også lidt tykkere. Ja. Kommer til at ligge bedre i bollen der, ikke? Det er det bedre i bollen. Okay, nu er det faktisk, nu kommer du på prøve. Fordi du er faktisk næsten klar, ikke? Jeg tænker bare, at vi går ovenpå i frityren deroppe. Jamen, jeg er klar. Og de færdiggør tingene bagefter. Ja. Altså, der er noget, jeg ikke forstår her. Ja. Du skal smage min mad. Du skal smage min mad. Og jeg skal vel også. Ja. Hvad med jer to? Ja. Det er jo synd for jer. Jeg er ikke lige en uge, så det er fint nok. Er du klar? Vi kører lidt æggeblomme. Æggeblomme, ja tak. Æggeblomme, ja. Og problemet med æggeblomme, det er, at det bliver stift, hvis det får for meget varme. Ja. Så det vil sige, det er derfor, du hele tiden skal holde den under røring, ikke? Okay. Mm. Så vi kører den der, og så kører vi lidt banæsesens. Den der. Yes. Kører vi en lille smule af det. Så skal du piske sådan her, ikke? Bare få det hele. Okay. Men ikke sådan der. Nej. Og så lige så snart det ligesom har fået en lille smule varme, så kører vi meget lidt smag i gang. Åh, spændende. Du kører bare. Men den skal så røre, ellers får den ikke noget varme. Ja. Ja, du må godt være lidt mere aggressiv på den. Hold da, okay. Mere engageret. Ja, den er fandme også stor, den her. Ja, det er ordentligt piskeris. Og så kører vi en lille smule smag i. Ja, tak. Imens du pisker. Okay. Nu kommer det sjove. Sådan. Du skal fortsætte. Nå, okay. Sådan. Det begynder at ligne noget, hva'? Ja, det er lidt for langsomt. Hurtigere, hurtigere. Nu har du rytmen. Det er sindssygt. Du gør det. Ja, ja, men det syrer også her. Det begynder at ligne det der barnæs op. Ja, ja, det begynder at ligne noget. Fuck, det er hårdt, mand. Jakob! Vi skulle bare bestille den der, hvor Jesus blev fuldt. Meget nemmere. Skal vi ikke bytte, Jacob? Det er lige tårt. Okay. Altså, hvis den her ikke bliver bedre end din, ikke? Så, den er der, den er der, den er der. Den er hjemme. Nå, den er hjemme. Den er hjemme. Jeg skal ikke gøre mere. Så skal vi bare lige have det her i. Okay. Okay. Kan du se det her? Ej, hvor er det godt. Den er hjemme. Lidt mere salt, tror du? Vi skal lige smage den jo. Lad os lige smage den først. Seriøst, det er jo helt vildt. Jeg har lavet min egen barnæssauce. Barnæs. Det er altså en flot konsistens, det her. Den er sindssyg. Den kan godt noget, ikke? Hvad? En lille smule salt. Lidt salt. Den er god. Men ellers er den fandme god. Wow, den er god, mand. Jeg vil ønske jer derhjemme, I kunne smage det her. Det smager virkelig godt. Det er altså en god barnæs. Ja. Kommer den ikke sådan her i aften? Ja, det er virkelig ondt. Jamen, er det så ikke bare om at få stegt nogle bøffer af? Bare lige hurtigt svits af, og så lægge det til siden. Og så kører vi bollerne af, og så løber vi ovenpå og friterer. Og så kan du samle din burger derop. Men hvis jeg skal fritere noget, så bliver hans frist og mit ikke frist. Du kan også godt starte dit kød derop. Ja, ja, det... Skal vi gøre det sådan? Ja, ja, for jeg har hørt, det er større køkken derop. Ja, ja. Vil du ikke lige løbe op og sige til dem, vi kommer om 2 minutter? Og imens så skal I lige bruge 1000. Fordi vi har en lille tradition om, at alle vores dejlige gæster, de får lov til lige at... Okay. Lige at tage på væggen og skrive nice, datoen. Nice. Ja, tak. Er det godt? Er det ja, det er awesome. Ja, den er meget flot. Så er der pres på, ikke? Nu er der rigtig pres på. Skal jeg så gøre det her, eller skal jeg? Jeg synes, du skal gøre det deroppe, ja. Deroppe. Du næste, du skal. Sådan deroppe. Ej, det er stærkt. Ej, det er. Jamen, skal vi alle sammen tage noget, og så gå op og få lavet de der burger her? Det er en god idé. Yep, jeg tager du skal den her. Den der, og vi skal... Du tager din banæs. Kan du også have den der med? Jamen, ja, jeg lægger den der. Sådan der.
Nå, vi skal vel have nogle pander på til, du skal stege kød, ja, og bøffer, ja, og vi skal stege en masse boller. Hvad vil du stege i? Noget smør eller olie, eller hvad har du i tanken? Smør! Nej, du bestemmer selv, jeg skal have smør. Altså mig? Jeg tænker at starte med olie, ikke? Ja. Og så til sidst smør. Ja, men jeg tror, du kommer til at brænde smøren på, hvis den skal have den der super hårde varme. Ja, så bliver det olie. Fint nok. Ja. En. To. Jeg har måske bare 10 sekunder på hver side. Det bliver en rimelig mærke hurtigt, der. Ej, det skal gå hurtigere, det der. Det er jeg synes, nok. Det sveder lidt. Ja. Jeg er bare skuffet, mand. Ja. Skuffet? Det bliver skide godt, det der. Det behøver ikke blive så gyldent. Nej. Det ser rigtig godt ud, det der. Klar til næste runde. 3, 2, 1 nu. 2. Sådan. Hep, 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 hep. Jeg har set mange YouTube-videoer om, hvordan man skal stege bøf. Det kan jeg godt se. Det går bare ikke så godt lige nu. Jeg plejer at lade dem i 1 minut. Og så bagefter, så tager jeg smør. Ja, men den er meget tynd, den der. Ja, det er det jo. Det er det, jeg fucked op. Åh, kom lige tæt på og tjek den her. Mega lækkert. Sådan, sådan. Seriøst, nogen af mig, det ligner bøffer, du får til albansk bryllup. Den er helt tør nogen. Jamen, jeg har ikke kunne finde ud af at stege dem. Kan vi ikke lægge det der brød her, hvor bøffen er blevet steget? Det er godt tænkt, det der. Ja, det får den der smag. Jeg ved ikke helt, om vi har batter nok til så meget der. Har vi ikke det? Det får vi at se. Kommer ikke til at fucking boller derovre. Står der og snakker derovre. Fit bistro special. Ej. Skal ikke lige tjekke på de der boller der, inden de bliver for brændte, som der. Ej, jeg har udlagt det for mig selv, mand. Ej, det kan jeg. Vi må gerne have sprøget. Men skynd dig at få mor i den der skål der. Hvor? Hey, hvorfor? Ja, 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 hallo. Skal ikke udlægge mine boller, bare fordi dine boller er fucked up, altså. Der sker for meget i det her køkken. De er ikke bare vel, bror. Nej, det er lige på grænsen. Det er ja, det er godt. Det er perfekt. Vil du ikke også lave et par boller til mig? Jo da. Nu kommer der altså fisk her. Skal vi lige se, om den slipper, eller hvordan den ser ud? Ej, den er flot, den er. Ej, ja. Og så kan jeg huske, du gør sådan. Altså, den ikke sætter sig i kurs. Stilet lavet varmt. Og der må godt se, at han er meget velkendt i køkkenet. Han tager den mindste filet til sidst her. Åh nej, hvad har jeg dog lavet? Ja, men det kan du selv se jo. Står du og brænder det på? Fuck, man. Har du glemt det igen? Ja. Ewa. Jeg var alt for fokuseret på, hvad du har gang i. Det her fried. Undskyld, Jacob. Du skal ikke undskylde til mig. Det går ud over din slider. Nej, det må du fandme selv bruge, så. Okay, fint nok så. Jeg spiser de brændte. Nå ja. Bro, check the fish. Wow. Oj, hvor er det godt. Oj, det der, det er gylden. Brunt og lækker. Check the fish, mand. Hvad mener du? Waffe. Ej, men altså, jeg tror, du har været kok i dit tidligere liv. Du tager sådan en fancy dessert-teske for at putte sovsen på bollen. Bum. Wow. Jeg tror ærligt talt, det kommer til at smage fucking godt, det der. Vi skal lægge dem sådan her. Der var det. Og det var til mig, det der. Hvor fanden skal jeg gøre det? Det må du selv bestemme. Hvad har du tænkt dig? Hvad har du tænkt dig, Jimmy? Tag nogle af dem der, hvis det er. Jeg tager dem der. Du gør det. Det er jeg ikke. Ja, ja. Jamen det, jeg gør, det er, at jeg prøver noget bare næse i min slider. Du laver dem simpelthen de der fucking skaller der. Og så sådan her. Ej, det er faktisk ikke smart på den skalle. Fordi, hvordan skal de skære i den? Det er jo sådan, at man bare spiser det der. Ej, tror du det? Ja. Er det ikke en meget sådan hård bøf? Wow, stillet. Ja, ikke? Og så ser man på min. Sikke en forskel. Det er fint nok. Ej, de er flotte. Hej. Okay. Jamen, skal vi lige starte med skål, og tak for gæstfriheden, Jacob. Jamen, selvfølgelig. Det er mega sjovt at være her. Ja, altså.
Jeg har lyst til, at du stiller op igen, og jeg taber igen, bare så vi kan komme ind til Jacob og lave mad. Ja. Jeg er helt vild med at anrette en bøf bernæs slatter i en kammuslingskal. Vi skal tænke ud af boksen. Vi skal tænke ud af boksen. Ja. Det kan du sagtens noget. Oh. Der er noget godt. Ja, det er sindssygt. Det kan jeg sgu godt lide, det her. Det kan jeg også. Det er lidt brændt. Brønden er lidt fucked, men kødet er lækkert. Så skal det rødt i midten. Altså, du har stegt den godt. Du har stegt kødet godt. Det kan du altså. Vil du se den? Altså, det er, ikke, fordi, det er ikke fordi, jeg har lavet den, men jeg synes virkelig, den er god. Nå, hvorfor skal vi rykke på din? Ja. Den er jeg så spændt på. Ja, den her vil jeg have til dig. Den der. Den tak. Får du. Vi kan jo lave et helt madserie, hvor vi bare drikker vin og laver mange ting her. Meget gerne. Fuck, det er godt, mand. Den er også, det er en ordentlig mobbedreng, den er. Den vejer noget, ikke? Det kan jeg godt lide. Den skal kunne noget. Og den er stadig fint sprød. Det er en god batter, du har lavet. Jeg har lavet en god batter. Jeg kan meget godt lide, at der heller ikke er noget grønt i nogen af vores. Og ja, der er lidt der er forsvar i. Wow. Ej, det er gode ting, det der. Åh, wow, fedt. Okay. Ej, slap mig af, den er ikke så god. Bare okay, den er sindssygt. Ærligt, jeg er ikke så meget til fisk, men den her, den anderledes. Okay, godt. Jeg giver den en 10'er. Ja, det er det. Ja. Får du en 9'er, for så vinder jeg. Okay, hvorfor? Jeg giver dig også en 9'er. Jeg giver dig ikke en 10'er. Ja, skal jeg have sidste søm i kisten nu her? Åh, det er den der! Så det er det, du skal gøre med din banane. Vi ses, mand. Wow, og se tallerken, han har lagt til os. Ja. Jeg synes, det var to gode bud, I kommer med der. Du overvejer dem på menuen. Mm-hmm. Jeg skal bare Jamilien ind og bare pisse banæs hver dag. Ja, ej, hvor er den vild ind i, mand. Ej, den smager fint. Uish. Skål. Derovre. Det der, det får en 10'er. Waffles får en 9'er. Min får en 7'er. Jeg har vandt. Jeg vil se fisken der. Den var lidt mere nytænkende. Ja. En bøf banæsbørn var også god, hvis bollerne havde siddet i skabet. Ja. Så havde den måske vundet. Så har vi stået lige. Ej, mand! En anden god gang. Tillykke, Waffle. På den note, så vil jeg takke pænt af for i dag. Det har været med en hyggelig formiddag der. Mega opsvar, altså. Det gør vi, ikke? Ja, det må vi gøre igen en dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Husk at subscribe på kanalen. Ja, tak. I kan følge med både på Jamilia og på Fante. Link lige nede for til deres Instas. Hør noget der. God musik. Tak for den her gang. Ja, tak. Skål. Vi ses. Skål. Thank you. Thank you.